Ja, og vi er så i gang med lynhurtigt-quizzen til 10 kroner og en halv femmer. Det betyder så, hvis man kan finde ud af at regne, 7 kroner og 9,5 øre. Vi ganger det så op med 7 kuglepinde. Det vil sige, at vi får 30,3. Vent lige. Okay, vent 20 sekunder. Vi skal lige... ja, I skal stadigvæk lige vente. Vi skal... Hvor fanden er den der lommeregner? Det findes ikke. Der findes fandme ikke nogen lommeregner. Nå, så er det sgu derfor. Vi kan lige følge med her. G. Fuck, man kan ikke skrive. 6 plus for helvede. 6 er lige med et barn. Nå, hvad er det? Ja. Så har vi ganget os frem til, hvad arealet af solen er. Ja, og hvis I så kigger her, så står der tip. Det vil det noget tip. Holdes base. SP. Det står for SP Asse. Spase. Ja. Vi er så ind på en new game fra starten. Ja. Ui, der står statistisk exit elastik isen. Og tegmyrer, industrier, medium. Skylle, espresso, hard, black. Fokuser på, og det betyder ikke fokuser på, men fokuser på. Jeg skal lige, inden I fokuserer meget på musen, eller hvad jeg trænger til, så skal jeg lige sige, at vi gennemfører altså spillet på hard. Og fokuserer nu på musen. Kig kun på musen. Fuck, den flot ud. Det var så ikke meget hurtigt. Vi tager lige en ny. Vi tager den altså lige. Vi tager den lige igen. Du gennemfører det på hard. Vi holder altid, hvad vi lover, ikke? Vi prøver lige igen. På hard. Jeg kommer til at gå ind på hard. Det skulle da dumt at sige. Yes. Ja, og nu skal vi så snakke. Det her, det er inde i leveren på en lærer. På sådan en dum lærer. Vi vil prøve at beskadige den, sådan, så den ikke kan få børn 3 gange om livet. Nå. Ja, og så den her jæger. Ja, nu skal vi så til at snakke om jæger, når vi skulle rigtig have snakket om lærer. Vi prøver lige igen. Vi tager den en gang til. KK Usse. Vi stammer. Ja. Hard 100%. 3000 gange hard. Ja. Jeg vil nu gennemføre spillet på hard. Vi spiser kebab. Ja. Og i dag, der har vi så fundet ham. Guden over alle smølfer. Per. Han valgte at kalde sig. Men ja, og så medkommentatoren, ham kunne jeg godt tænke jer at vide, hvad hedder. Men bare kald mig Randi. Det gør alle mine venner. Vi prøver lige igen. Ja, det er jo totalt eksis. Hvad fanden var det nu, jeg skulle til at sige? Nå ja. Yes. Og vi går så i gang med 3. runde af Homobien. Faktisk så er det så shit omgang. Øj, der er vi. Det var da utroligt, at jeg tror, vi siger tak for en anden gang, og laver en måske et andet tidspunkt.